Vi vil i denne video prøve at vise, hvordan vi kan bestemme en stamfunktion ud fra en funktion. Vi har f(x) lige med k gange x i n, hvor k er en konstant og n er et reelt vilkårligt tal. Så vil en vilkårlig stamfunktion, skrives som stor f(x), kunne bestemmes ved, at vi lader konstanten k stå, dividere med n plus 1 gange x i n plus 1. Altså den tanke med, at vi i stedet for at differentiere, hvor vi pillede 1 fra i eksponenten, så lægger vi 1 til. Og hertil der lægger vi så en konstant, fordi vi så i en tidligere video, at hvis stor f(x) er en konstant, så ændrer det, eller en stamfunktion til f, så ændrer det sig ikke, når vi lægger en konstant til. Så her der har vi så en vilkårlig stamfunktion. N skal selvfølgelig være forskellig fra minus 1, fordi hvis n var minus 1, så kommer der til at stå 0 i nævneren, og vi må ikke dividere med 0. Vi benytter af vores definition af vores store f, mærke x er lige med f(x), for ellers er det jo ikke en stamfunktion. Og så kigger vi her og siger, at vi påstår jo, at store f(x) skal skrives på den her måde, så må vi jo prøve at lave integrationsprøven på den. Jeg differentierer nu på venstre siden og på højre siden. Herover, eller at jeg differentierer store f(x), og så differentierer jeg selvfølgelig også højre siden, så hvis jeg differentierer den, jamen så trækker jeg eksponenten ned foran. Det er n plus 1, jeg trækker ned foran og ganger på. Og så trækker jeg 1 fra op i eksponenten. Hvis jeg differentierer en konstant, så giver det 0. Og her kan vi se, at der kommer til at stå x i n'te, for 1 minus 1 går ud med hinanden. Og n plus 1, jamen, det kan vi jo gange op i tælleren og beholde nævneren. Og så kan vi se, at faktoren n plus 1 går ud med nævneren. Så tilbage kommer til at stå k gange x i n'te. Altså hvis vi differentierer vores store f af x, så får vi vores f af x, og dermed så er dette udtryk brugbart til at bestemme en stamfunktion. Så vi behøver som sådan ikke at gætte, vi kan benytte den her til at bestemme den eksakt. Igen eksempelvis her, at f af x er lige med 2x i 3 plus 2. Og så må det her være et bud, fordi hvis vi differentierer den, så får vi vores f af x. Og det kan man jo selv lige sidde og prøve at regne efter.